Hey alle sammen, i dag bliver rigtig sjovt, tror jeg. Vild start, ikke? Følg med. Vi skal ind til byen, vi skal gå Pokémon Walk. Der burde komme rigtig mange mennesker, det kan vi se, om det bliver en fail. Freja, hun er klædt på til det. Sin Sapphire er her på en Pikachu med. Så Sapphire, hun er klar. Far Freja er også klar. Så lad os komme afsted. Der er lige lidt tid, inden det begynder, men vi går bare ud, vi tager ud til byen nu, så vi også lige kan gå lidt rundt og sådan noget. Men jeg glæder mig. Vi skal mødes med Stofa. Vi skal mødes med Soda. Han burde gerne komme ind til Odense. Men nu må vi se, om han bailer os. Det gør han sikkert. Lad os komme afsted. Ja, det var der så. Den bus, den var helt fyldt op. Der var to barnevogne. Og så går der selvfølgelig, fordi jeg... Fucking Fynbus er så perfekte, så går der en time nu eller sådan noget, før jeg kan tage, vi kan komme videre. Og Freja, hun er gal. Freja, vi skal nok... Vi finder ud af et eller andet. Det er Chabu. Nu må jeg håbe på, at vi kan komme ind den her gang. Og der er heldigvis ikke et øje med den her. Jeg har simpelthen købt den koldeste vand inde i 7-Eleven. Det er en stor istap, har jeg lige fundet ud af. Den kan jeg ikke rigtig drikke noget af lige nu. Fik. Jamen, sådan der kold. Nå, nu har jeg fået morgenmad, fra jeg fik det derhjemme. Og det er store to burger og 10 McBacon burger for mig her. Så er jeg godt mæt, så kan jeg holde mig kørende. Soda, han kommer om en times tid, så vi er bare lige rundt, så nogle pokestops og samler op. Og så, ja, vi hygger os. Goddag. Goddag. Skal vi lige sætte nogle gode venner. Og lige tage billeder. Ja, selvfølgelig. Ja, nu begynder folk at rykke, kan jeg se, så jeg tror, vi begynder at gå nu. Jeg kan ikke høre ham. Der er mange mennesker. Der er pænt mange. Jeg tror ikke, den her bro, den kan holde til det. Safari. Nu bliver det først seriøst, mand. Når man lige gør det her. Sådan der. Nu er det seriøst. Så er vi klar til at filme noget. Vi skal smage på noget tingest. For helvede. Det bliver rigtig spændende, så det skal vi lige få filmet. Jeg ved ikke, hvornår det kommer op, når jeg til et tidspunkt tager mig sammen til at redigere det. Super. Nå, vi er på vej ind til byen, fordi vi skal ind og fange Pokémons. Ja. Du skal ikke den vej. Skal den her vej? Ja. Modlys. Vi skal derind nu, så lad os komme derind. Ja. Jeg skal op. Fuck, det er varmt, mand. Er færdig? Jeg er fuldstændig færdig. Nu er det her. Det er 10 km sæk, det her. Nu prøver vi. Se, hvad det bliver. Kommer du 10 km? Kom nu. Kom nu. Er den god? Det tror jeg. Jeg har den ikke. Har du den ikke? Vi skal lige se, hvad CP'en er i. 573. Altså 573, det er godt nok til mig jo. Den er faktisk, den er rare. Det er den højeste jeg har. Den er rare i virkeligheden. Er den rare? Ja. Hvad så guys, man? Rare Pokémon. For eksempel her, når man ser billedet her, så ser vi hvad det ligner. Ser det ikke fucked ud? Det ligner lidt en pig i en nums. Det er det. Nå, jeg er lidt sulten. Det er du også, ikke? Jeg er fucking sulten. Er du meget sulten? Nej, så meget sulten er jeg heller ikke. Ah, okay. Jeg er sulten. Men ja, så vi er på vej over til... Så er der Mamdu.
står han og hejler. Det er Yoda og soda. Så er det ikke. Det er bare kylling. Jeg ved ikke, om man kan se det. Du spiser hurtigt. Det er sygt stærk. Ja, har du nok burger der? Altså, jeg ved ikke, hvordan jeg skal spise den. Jeg har ingen idé. Jeg har lige haft sådan en stor burger før. Eller høj burger. Du er ikke vant til at have noget, der er så stor. Så har vi fået mad. Og nu skal vi ned i mosen og fange Pokémans. Der kom lige en, hvad hedder den, War Turtle, var det ikke den hed? I 860 her. Og så løb den fucking væk, efter jeg havde brugt 5 Ultra Balls på den. Ja, og jeg har brugt 5 normale balls. Ja, men din var ikke lige så stærk. Nej, men jeg brugte også frugt på den. Det tror jeg faktisk er. Men den løb væk, fucking War Turtle, mand. Vidste du ikke det? Det er et fedt skud. Folk sidder og hygger. Vi skal ned og fange Pokémon'er hernede ved legepladsen, hvor der er to lures, der overlapper hinanden. Hele den familie der, de spiller og go. Vi laver ikke YouTube. Nej. Det gør vi ikke. Du går nok over på den side, ikke? Den er lige derovre på den anden side, så vi går. Okay, jeg har fået en fedt nok. Okay, okay. Tak for det, mand. Helt sikkert. Helt sikkert. Det bliver lige 2 sekunder. Og personen, altså, den er I altid bare rundt og spille Pokemon Go. Sådan der. Super. Jeg har 900 eller andet. Ej, det er sgu da også okay. Det er fint nok. Men stadigvæk 100 candy til, at det bliver en Dragonite. Der er lidt en kamp, men det bliver det. Bare, den skal nok komme. Det bliver det værd. Den bliver en god Dragonite, den der. Det bliver en rigtig sød Dragonite. Vi har det med. Ses, min ven. Hej. Det var hyggeligt. Tak for i dag, Soda. Tak for i dag. Vi ses. Hyg dig. Jeg tager til længe hjemme. Er du ikke færdig, hva'? Så vi kom frem med bussen. Jeg skal hjem og skrive nu på det, som jeg har skulle skrive på længe nu. Men jeg skal skrive det, så jeg kan skrive det færdigt nu. Jeg er lige hurtigt brainstormet med Brumus, Rasmus over Vesten. Og jeg har fået på her mulige sindssyge idéer, der vi sammen. Så jeg skal lige skrive det færdigt, når jeg kommer hjem. Yes! Jeg tror, jeg bare vil slutte vloggen her for i dag. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Hej!